Toy. Du lytter til Harddisken på B1, hvor vi om et lille kvarters tid skal møde internet-celebrityen Julia Allison, der primært er berømt for at være berømt. Men først er det blevet tid til denne uges nyheder, og vi begynder med Demse-nyhederne og Nikolaj Sonne fra DR2-programmet Soren Ding. Velkommen til dig, Nikolaj. Tak skal du have. Nu har jeg jo lagt mærke til, at du ikke bare her i studiet lige nu, men også inde på skrivebordet har haft en djævelsk masse hovedtelefoner liggende det sidste stykke tid. Øhm, og jeg tænker på, at hovedtelefoner følger jo normalt med, når vi køber en iPod eller en anden mp3-afspiller eller en mobiltelefon. Hvorfor er det nødvendigt at ligge og kigge på så mange andre? Jamen, øh, nu er mit program, Sojan Ding, jo sådan et testeprogram. Jeg anmelder ting og har prøvet en masse forskellige mp3-afspillere i tidens løb. Øh, og sagen er, at der er hvis man ikke har sin, eller sin musik for smadret. Men det er en anden snak. Men, men der er rigtig meget lydkvalitet at hente i andre hovedtelefoner. De er Og... simpelthen ikke gode nok, dem der følger med? Eller? Hvad? Ikke altid. Øh, der er forskellige mærker, der, der gør det til en, en man kan sige, en hedersag at, og, og, og lade nogle ordentlige hovedtelefoner følge med. Men, men, man kan sige, den klassiske iPod og de hovedtelefoner, de får mange stryg, og det har de et eller andet sted også fortjent. Mm. Nu sidder du lige selv her i studiet med nogle, øh, nogle hvad kan man sige, klassiske store hovedtelefoner rundt over hovedet og bøjle og en gammel BAO model Men ellers er det jo typisk de her små øh, ind, helt ind i øret, øh, der er blevet populære. de, de sidste par år. Hvordan kan det være? Jamen, man kan sige, at det, der er smart ved de her, som du putter ind i øret, og som, som ligesom lukker til, det er, at du får vanvittigt meget lydkvalitet for i det, at de, de sidder og ligesom lukker øregangen frem for bare sådan nogle, man kan sige, de der standard iPod-hovedtelefoner. Så ligesom sådan hænger ja, de, i, i det ydre øre? de hænger lidt i øret, de skal altså arbejde for føden hvis der skal ordentligt punch i basen, og der får du vildt meget for ærerne, bare ved, at du har den der, den der prop i øret. Og så er der vel også et spørgsmål om, om sådan handiness, altså tit, så er det jo altså folk, der bruger offentlig transport og bus og tog og ind og ud og frem og tilbage, og så er sådan et store hovedtelefoner bare ligesom noget bøvl at køre rundt med, ikke? Så er det lidt federe med sådan nogle små nogen, der bare lige krøller sig. De, lukker simpelthen af, men det er, vel også, det vel også noget af det, der gør det lidt mere risikabelt at færdes rundt i trafikken, når man faktisk ikke kan høre, hvad der foregår udenfor. Det kan man sige. Altså, jeg skal ikke opdrage nogen til, hvad de skal gøre og hvad de ikke skal gøre, men jeg synes tit, jeg ser folk i trafikken, der ikke virker specielt opmærksom på lydene omkring dem, Simpelthen bare discoer er afsted med 180 i timen. Og det, ja, det må folk selv rode med, men altså, det skal man i hvert fald være opmærksom på. Ja, herfra vil vi gerne opfordre folk til at passe på i trafikken. Oh, det gør vi så. Øhm, vi kommer til at se meget mere til mange af de der forskellige hovedtelefoner, inklusive de der 3.000 kroners uh, superduper Ultimate er ting, som du sidder ved efter med her ja, i studiet. De er som, Ja, det, det kommer vi til at se mere på på, på tv. Nu nævnte du lige selv det med, med musikkvalitet og lydkvalitet, og der var en sjov undersøgelse fra, fra Stanford Universitetet, som, som laver en tilsvarende undersøgelse hver år, hvor en, mufik, en, mufik, en musikprofessor, hedder det, øh, Jonathan Burger har kigget på øh, de studerendes opfattelse af lyd, og han laver et forsøg, hvor han spiller øh, musik af forskellige øh, komprimeringsformer, mp3'er, og cd'er og så videre for ja. dem, og det viser sig faktisk, at flere og flere af dem foretrækker den lyd, man har fra en 3 filer som jo ellers er komprimeret og ikke lyder optimalt. Hvad tænker du om det? Jamen, øh, det er lidt deprimerende for alle os, siger jeg sådan med, du ved, øh, autoritet i stemmen, der godt kan lide god lyd. Øh, men, men, men det går bare, og det viser jo bare, at, at det, man er vant til at høre, det kan man godt lide. Øh, jeg synes, det er slemt, og jeg vil unde folk den oplevelse, det er at høre musik i rigtig god kvalitet. Samtidig med det sagt, så, øh, så synes jeg heller ikke, at man skal gå helt amok i det, fordi MP3 har jo... Altså, det kan godt være, at din transportable diskmand, den lød bedre, men, men din MP3 er jo bare vildt meget mere convenient at have med dig. Du kan have meget mere musik på den og sådan noget. ting. Så altså, jeg synes heller ikke, at man skal have sådan vanvittig fine fornemmelser, men man skylder sig selv at prøve det sublime. Og man kan godt. Det behøver ikke være noget med en eller anden specialbygget LP-pladespiller øh, og et anlæg til mange, mange, mange tusind kroner. Man kan godt få fin lyd ud, ud af digital lyd, også, øh, også derhjemme. Sakken, sakkens. Altså det, øh, det der med, at komprimeret musik i sig selv er dårligt, det er... Ej, nu lægger jeg mig ud med nogen. Men jeg synes, at det tangerer en røverhistorie. Sagen er, at hvis, hvis du vælger en bitrate, der er høj nok, øh, så behøver det altså ikke... Eller så kan det lyde vanvittigt godt. Øh, og jeg har hørt selv, jeg snakkede med en fyr, som er tonmeister hos BO, og så spurgte jeg ham, hvad bruger du selv derhjemme? Og så stod han sådan lidt og kiggede og siger, at jeg bruger AAC i 256 kilobit. Og det er ikke sådan, at han ikke kan høre forskellen, men det er godt nok. Men det er godt nok til ham. Den diskussion, Nikolaj, den, den, tror jeg, vi tager, når mikrofonerne er slukket her, fordi jeg hører jo til dem, der siger, at det skal være ukomprimeret, og, ja, ja. har lige investeret i en fin digital til analog konverter derhjemme, og jeg synes, det lyder fantastisk. Den tager vi en anden god gang. Herop mod slutningen, så skal du lige have lov til at fortælle, hvordan man kan skaffe sig en hel masse musik øh, på kant med loven, men ikke download ulovligt i traditionel forstand. Hvad er mm, der er sket? Jamen, jeg læste en nyhed, og jeg er sådan helt, øh, helt det er helt et eller andet sted ret, ret fantastisk. Altså, hvorfor overskriften i den her, hvorfor piratkopiere musik, når du kan piratkopiere penge? Og det handler simpelthen om, at øh, ifølge den her nyhed, så er der nogle kineser, der har brugt de algoritmer, som iTunes bruger til at generere de her gavekort. Og det svarer simpelthen til at have en af stående derhjemme. Så nu sælger de gavekort på 100 dollar og 200 dollar for bare et par dollar. Fantastisk. Så, behøver man, så er man ikke tyv på den ene måde, man er tyv på den anden måde. Ultra kort her til sidst, Nikolaj Sonne. Næste uges øh, så so egen Ding. Hvad kommer det til at handle om? Ja, øh, jeg var jo på Cebit i den udsendelse. Øh, jeg var på Cebit sidste uge, den udsendelse var i går, var for Cebit, og vi fortsætter dernede fra. Jeg kigger på en lommeprojekt, og hele imperial i lommen. Og derudover så er der også et kig på Slingbox. Det er sådan en æske, der kan sende alle dine tv-kanaler, som du har hjemme i stuen, kan den sende ud over nettet, så du slipper for kedelig hotel-tv. Og det er næste uges So en Ding på DR2 kl. 20.30 tirsdag. Tusind tak til dig, Nikolaj Sonne, også fordi du gad at komme i studiet i den her uge. Selv tak. Og så stiller jeg lynhurtigt om til mikrofonen, hvor min medvært Henrik Føns sidder med IT-nyhederne. Og i sidste uge talte vi lidt om den her nye multimedieskat, der træder i kraft 1. januar 2010. Og den følger vi lidt op på, Henrik. Hvad, er det, der, hvad er det, der er sket? Jamen ifølge den her multimedieskat, så skal man jo så betale skat af arbejdsgiver, betalt bredbånd eller computer, som man kan have derhjemme. Og beløbet, altså man betaler skat af beløb på 5.000 kroner. Og nu har vi jo hørt om, at der har været en masse mennesker fra IT-branchen, der har været rigtig utilfredse med det her. Men nu melder de danske skolelærere så også i den her skare af folk, der protesterer, fordi de mener, at den her multimedieskat vil ramme den hårdt. Øh, og de siger også, at det er benspændt i forhold til den kæmpe indsats, den enkelte ansat i skolen skal præstere. Og det skriver Computer der også øh, bringer et åbent brev til undervisningsminister Bertel Hårder, som, øh, som øh, skolelærerne har skrevet. Det er Danmarks IT-vejlederforening, der har forfattet det her brev. Og formanden Malte von Seestred, han er både lærer og næstformand undskyld, i Danmarks IT-vejlederforening, han siger, at det kan i forvejen være svært at overtale lærerne til at bruge IT. Og så sammenligner de det med, at hun øh, skal først sige, at der er en lang tradition for, at lærerpædagoger de, øh, finpusser deres forberedelse derhjemme, fordi de jo ikke får stillet arbejdspladser til rådighed på skolen til at sidde og forberede sig. Så man retter stil og matematikopgaver derhjemme og sådan noget. Nej. Det ved vi alle sammen. Og problemet er jo så, undskyld, hvad vil du sige? Jeg vil bare have lov til at bryde ind og være en lille smule, hvad hedder sådan noget, øh, sarkastisk. Altså, det kan være svært nok at overtale lærerne til at anvende IT, og derfor så skal vi ikke have multimedieskat. Burde det ikke være lærernes naturlige og fremste opgave også at bruge IT, uanset øh, hvilke forhindringer der nærmest der bliver lagt dem i vejen? Altså, jo, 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 men deres argument er, at de bliver nødt til at bruge det derhjemme, så de bliver simpelthen påtvunget den her skat, fordi de kan ikke gøre det på skolen, hvor de har ikke... Men jo, han siger, eksplosivt. det er svært nok at overtale dem til at bruge IT, ja. uanset hvor det er henne. Men nå, det er en side-diskussion, jeg faldt bare lige over, at ja, det var sådan ja, lidt... Det har det, det du ret i, men så kan man... Så, ja, ja, men han vil jo så få sværere ved at få dem til at bruge det. Det er måske. rigtigt, og det, ja. det kan vi ikke lide. Vi skal gøre det nemt for dem. Anyway, de prøver at få Bertel Horter til at øh, snakke med skatteministeren for at øh, lave om på det her. Øhm, ja, men det var og som det lyder da som en god idé. Der er jo ikke rigtig nogen, jeg har oplevet i hvert fald, som kan lide multimedieskatten, så lad os da endelig slippe af med den, specielt også, hvis det kan hjælpe lærerne til at undervise den kommende generationer endnu bedre. Det synes jeg er en god idé. Et andet problem, man kan stå ind i, når man bevæger sig ud på det der internet, som vi har hørt meget om her i, i udsendelsen, det er, at hvis man bruger sin uh, Gmail, sin, uh, sin Google Mail, ja, så kan man faktisk. Man tror, at det hele det fungerer, men de bliver jo oftere og oftere ramt af nedbrud, og nu har der lige været et nedbrud igen i dag. Og Google siger, at det kan faktisk tage mellem 24 og 36 timer, før alle konti de bliver uh, genetableret. Og det er jo voldsomt lang tid, og det kommer kun to uger efter, at Google havde sit sidste nedbrud. Og det kan jo så igen få en til at tænke over, jamen hvordan er det lige med det der, når vi flytter al vores data ud i skyen? Fungerer det egentlig? Kan vi stole på de her services? Ja, lige præcis. Det. det er en kæmpe diskussion, fordi øh, der er jo mange, der har pushet det her med, at alting skal lægges ud på nettet, ud i skyen, cloud computing, som det hedder. <tryk> og, og Google er jo et af de steder, hvor vi, hvor rigtig mange af os gør det rigtig meget allerede med dokumenter og ass øh, reader og øh, e-mail og alt billeder og alt muligt andet. Og når så sådan en organisation som Google og et system som Google begynder at, at bryde lidt sammen og smuldre lidt i kanterne, så er det problemerne også opstår. Og Google har jo så, skal det siges, været relativt hurtige til at gå ud og meddele, at de har haft problemer til at forsøge at rette fejlen, og så til at tilbyde offline adgang, så man altså kan downloade hele sit Gmail, e-mail arkiv for eksempel og på computeren. Men det nytter jo ikke meget, hvis man sidder ved en anden computer. Det er jo også lidt mod ideen, kan man sige. Selvfølgelig skal man tage en backup, men der er jo ikke meget idé i at have offline adgang i en cloud verden det det går strider lidt ligesom imod øh, ideen med det Ja, det er rigtigt. Så, så, så jeg pointen ligesom. Ja, det må man sige. Øhm, vi fortsætter med noget, som, som, i virkeligheden også ligger ude i skyen, kan man sige, nemlig musik, som måske ikke er helt så lovligt at downloade. Det var lige inde på det før øh, med Nikolaj Sonne. Det er sådan, at politiet i Stockholm de har øh, beslaglagt en computerserver, som de mener øh, er faktisk er den, som har forsynet The Pirate Bay med hovedparten af det materiale, man kunne, man kunne finde på The Pirate Bay. Den er en del af en ring, som de kalder for Sunnydale. Øh, og angiveligt så skulle der ligge 16.000 film den her server, og den skulle være en del af en ring, som jeg sagde før, som består af 10 forskellige server, som sammen har 65 terabyte piratmateriale, som antipiratbyråen i Sverige siger. Um, og men... måske skulle vi lige opsummere, altså Bay er jo det her fildelingsformidlingstjeneste i Sverige, som har været i retten de seneste par uger anklaget for at have skabt et milliontab for både musik- og filmindustrien i Sverige blandt andet, men jo altså en, en, et site, Pirate Bay, som, som millioner af mennesker over hele verden har benyttet sig af til at downloade i vid udstrækning ulovligt kopieret materiale. Men der er altså også lovlige ting der. Og vi har hørt øh, en del herhjemme, som har haft svært ved at komme på Pirate Bay, bare for at undersøge det selvfølgelig, ikke for at downloade noget, fordi der har været spadet for adgang til Pirate Bay, øh, hvis man har brugt øh, blandt andet Telia, så vidt jeg husker, eller Teletor. Danske, internet, mange, internet, mange internetudbyder, danske internetudbydere. Men rent faktisk, så siger de her folk, for at få andet, Peter Sunde, som er en af grundlæggerne, at der er mere end 800.000 mennesker, der har uploadet materiale, så han kan ikke tro, at det alene kom på den her server syd for Stockholm, selvom det måske var en af de store. Men nu vil, det vil tiden jo vise. Men øh, lige for at følge op på den her, så, så har der været en del sager øh, her det sidste stykke tid ud over den med Pirate Bay. Så hele diskussionen om, hvad man gør ved folk, som for eksempel via Pirate Bay, downloader ulovlig film eller spil eller software øh, eller musik selvfølgelig især. Og en af de ting, der har været talt meget om, det er den såkaldte three strikes-måde at gribe det an på. Altså hvis øh, en op, øh, ophavsretshaver anklager en bruger for at have downloadet ulovligt materiale, så får de... Tre advarsler, og så lukker man til mænd for deres netforbindelse. Og det er altså både Irland og Sydkorea og Frankrig og New Zealand, der diskuterer den slags. Altså, ideen er jo opstået i Frankrig. Det er jo især den franske præsident Sarkozy, om man prøver også at skubbe den igennem EU-systemet. Dog med ringeheld lige nu, men ø, det ser ud til, at det er en idé, der spreder sig, og måske vinder klangbund mange steder rundt omkring i verden. Men det vender vi nok tilbage til på et senere tidspunkt. Det gør vi givetvis. Tak til dig, Henrik Føns, fordi du også var med til at lave nyheder i denne omgang.